starte første dans. Vi skal starte med at lære en vej. En vej består af 3 trin plus noget mere. Og de sidste 4 trin, det er altid lidt forskelligt. Man kan lave et lidt touch, man kan lave et spark eller et klap, eller hvad der lige står i det stepsheetet. Så er vi væk med vores venstre. Vi skal lave en vej ud til vores højre. Det gør vi på 7. 8. Sætter højre ud til siden, krydser venstre bagved, sætter højre ud til siden. Det er en vej. I freeze, der laver man en lille spark og klap på den 4. count. Vi skal lave markedet sammen ud til vores venstre side, vægten på højre, vejen til venstre på 7. 8. Sæt venstre ud til siden, kryds højre bagved, venstre ud til siden, spark og klap med højre. Vægten på venstre. Vi går tilbage med højre på 7. 8. Gå tilbage på højre, gå tilbage på venstre, gå tilbage på højre. Så løfter vi venstre, det kaldes at hitche. Og så klapper vi i gang på vores venstre. Hvis vi tager en gang til. Jeg ser forkert højre og venstre. The freeze. Her skal vi lære at lave en vej. Vejen består af 3 trin plus 4 trin, som altid er forskelligt. Nogle gange er det touch, nogle gange er det spark, og nogle gange er det hit eller noget helt fjerde. Men vi prøver at tage en vej. Vægten på venstre. Vi starter med at gå ud til højre på 7. 8. Sæt højre ud til siden. Krydser venstre let bagved højre. Sætter højre ud til siden. Det er en vej. I freeze, der er det 4 trin. Det er, hvor vi laver et spark og et klap. Vi laver et spark ved vores venstre klapper. Vi skal lave en aktiv sang ud til vores venstre side en vej med spark og klap. Det gør vi på 7. 8. Sætter venstre ud til siden, krydser højre lidt bagved, sætter venstre ud til siden, sparker med højre og klapper. Vægten er på venstre. Vi går tilbage på vores højre på 7. 8. Gå tilbage på højre, gå tilbage på venstre, gå tilbage på højre. Så løfter vi venstre ben op, så vores lår det er vandret, og plasker en gang på låret. Det at løfte benet op på den måde her kaldes at hitche. Vi har vægten på vores højre, så rokker vi frem på venstre, holder højre fod i gulvet, rokker tilbage på højre, holder venstre fod i gulvet, rokker frem på venstre fod igen, og i det vi nu skal lave en kvart drejning, laver vi noget, der hedder skoft, det vil sige, vi tager lige foden, højre fod let hen over gulvet. Vægten har vi nu stadig på vores venstre, og så er vi klar til at starte forfra med en vej ud til vores højre side. Vi tager dansen samlet, så vi får en sammenhæng i det hele. Vægten på venstre. Vi laver en vej ud til højre på 7. 8. Til siden, kryds bagud, til siden, spark. Vej til venstre, til siden, kryds bagud, til siden, spark. Gå tilbage. Højre, venstre, højre. Til venstre, for frem. Tilbage. Fremad, frem, kvart. Vej til højre, til siden, kryds bagud, til siden. Spark. Vej venstre, til siden, kryds bagud, til siden. Spark. Gå tilbage. Højre, venstre, højre. Til venstre, og frem. Tilbage. Frem, frem, frem. Skål. Lad os prøve det med musik til en gang. 5, 6, 7, 8, vej til højre. Tilbage. Hit, og frem, frem, vej til højre. Vej til venstre. Gå tilbage. Hit, og frem, vej til skål, vej til højre. Tilbage. Hit, og frem, vej til skål.